Det kan jeg godt. Hvis jeg må sige på Søren, du kom jo ind på det her, fordi du selv var meget allergisk, men du selv gerne vil vide, hvad det gik galt i din egen krop. Hvor starter man henne, og hvor slutter man henne, og skal man lede efter noget i høstart? Og jeg kan forstå, at der, hvor du fandt dine løsninger, det er simpelthen at finde ud af, hvilke fødevareintolerancer er der, hvordan ser min tarm ud, hvordan ser urinen eventuelt ud, hvordan er det, at kroppen arbejder, hvordan kan vi måle, når det går galt, eller vi kan se, hvornår det går rigtig godt. For mig er det et mindst lige så fantastisk emne, som det, som jeg selv arbejder med. Det vil jeg slet ikke lægge skjul på. Det ligger meget mere over i den kemiske, fysiske afdeling, og er meget her har du noget, og det er sådan her, det ser ud. Og det gør det også de næste 2 dage. Så er det korrekt? Ja, jeg synes, at du skal selv have lov til at gå i gang. Ja, så hvis der er endnu mere tid. Ja, så jeg hedder Andrea Hanko Petersen. Vi ser under min accent, jeg er ungar fra Transylvanien. Jeg har boet her næsten 20 år. Jeg har mødt en dejlig viking i Bangkok, og selvfølgelig jeg startede min karriere ikke som Laboratorieanalyser særlig, men arbejdede hos Ungarsk flyselskab i 6 år ude i lufthavn. Og så flytter vi til Mallorca for 3 år, så har jeg sagt op. Og så flyselskabet gik i konkurs, men ikke på grund af mig, men det gik i konkurs. Jeg startede firma. Min firma hedder Hanko Medico, og det er meget nemt at huske Hanko, fordi hvis I kigger på en ko som en dyr, og så det er en han ko. Så det er bare at huske om Medico, så det er for ungarsk har ikke nogen betydning. Jeg ved på japansk, der er noget stemt noget, så det er med dansk er nemt at huske, det er Hanko Medico. Jeg har min kendskab til ImuPro-testen, til fødevareintolerancetest, startede, at jeg havde meget angst, smerte, maveproblem, hovedpine, mange forskellige problemer. På grund af autoimmun sygdom, jeg tager hydrokortison hver dag, og den er virkelig vigtig for os, vi ved, men det også har nogle bivirkninger. Og det har ødelagt min tarmflora. Og jeg kunne mærke, når jeg har spist noget med gluten og mælk, jeg havde værre. Men der var stadigvæk nogle ting, som jeg kunne ikke tåle, men jeg kunne ikke rigtig finde ud af. Og det har jeg fundet på ImuPro-test. Det er en fødevareintolerance-test. Det er den største, mest omfattende fødevareintolerance-test. Og så kunne jeg se, at der var problemer. Så min firma, det er Hanko Medico firma, det er ikke ret stor firma. Jeg har 2 medarbejdere, og vi virkelig gerne hjælpe mennesker. Så det er vi virkelig gerne at give god service, og det er vigtigt at hjælpe. Så det er Hanko Medico. Vi har forskellige, vi samarbejder med forskellige laboratorier. Min hovedlaboratorium det er ImuPro, og det er fødevareintolerancetest, men vi har også noget in vitro lab i Tyskland, Great Labs i USA, og det er micro trace minerals i Germany, i Tyskland faktisk. Jeg kan tilbyde flere forskellige analyser, fokuseret på fødevareoverførselshed. Vi har fødevareallergi, analyse, fødevareintolerance, histaminintolerance, laktoseintolerance, fructose, malabsorption og tarmflora. Vi har også nogle hovedanalyser, urinprøve, men altså, jeg tror, jeg vil ikke snakke i dag, fordi det er så lidt alt for meget. Fødevareallergi om IgE-antistoffer, det der test, jeg vil ikke komme ind på, fordi det kan man også få hos lægen. Så jeg tror, jeg vil fokusere og starte med fødevareintolerance, og så bagefter med de andre test. Jeg ved ikke rigtigt, om vi har allerede lært om fødevareintolerance eller noget. Jeg vil prøve
snakke lidt om, hvad er endelig intolerance, men det er mere om testen. Så fødevareintolerance, når hvis det er tarmen bliver skidt på en måde, måske stress, lang tid antibiotikabehandling, nogle andre ting, som bliver gennemtræk, det bliver utæt til tarmen, og fødevareproteiner kommer ind i blodet. Og så kroppen mærker som en harmløse ting, og begynder at vinde antistoffer. Og de der antistoffer og antigener, de laver en immunkompleks. Og de der immunkompleks, de sætter på forskellige steder af kroppen. Og det kan være inflammation. Det kan producere fødevareintolerance symptomer kan være virkelig mange forskellige. Det kommer an på inflammation. Det kan være hovedpine. Det kan være mavesmerter, også ondt i ledene, musklerne. Der kan være hudproblem, overvægt også, og dårlig koncentration, hukommelse. Det der så har jeg også skrevet op, det der symptomerne, der kan være. Diagnosen, altså det er lidt med fødevareintolerance, det er altså lidt, hvad kan man sige, det er ikke helt godkendt i den ortodoxe lægeverden. Så det er sådan, at man går hos lægen, og du snakker om fødevareintolerancetest, altså det findes ikke. Så det er så lidt, der var to forskellige diagnosemåder, som de har holdt. De har også brugt eliminationsdiæt, og det er mest diætist og kostvejledede uger. Det der, hvor de udelukker, det er fødevarer, som fremkalder intolerance. Og så de introducerer igen enkeltvis. Det der metode, det er billigere end tager en blodprøve, men det tager en længere periode, og det også kræver meget opmærksomhed og tålmodighed. Og det der, altså nogle fødevarer og tilsætningsstoffer kan ikke testes. Du kan ikke finde ud, om du har intolerance overfor måske gummi eller nogle af de der ting, som måske indeholder nogle der tilsætning. Der findes også flere laboratorieanalyser. De fleste bruger analysemetoder, ligesom ImuPro-testen. Den, som jeg bruger, det er ImuPro. Det er en, det vil lige komme senere, det er en tysk firma, som laver plates. Og de er faktisk, det er en af de sikre metoder at finde ud af intolerance. Det er en blodprøve, det kan være fra ven, altså det kan være, det skal bruge serum. Og det kan være fra ven, men det kan også være fra fingeren. Det kommer an på hvilken test den tager, hvor stor skal det være. Fordi vi har flere forskellige størrelser. Den gode ting er, at det er hurtigt at finde ud i 14 dage, hvad slags fødevare man er intolerant overfor, og så man har på papir, og det er nemmere at gå tilbage. Jeg tror, nogle af jer, vi har også haft, ja, vi har også prøvet testen, og det virker, som jeg kan se. Der er altid nogle ulemper også. Ulemper er, at det er ret dyrt at tage testen, og det er også, at man skal gå hos egen læge. Hvis man tager fra ven, så skal man gå til egen læge, eller en sygeplejerske og tage blodprøven. Jeg kan vise om lidt, hvordan ser et kit ud, og så hvordan det skal man gå. Prøven skal sendes til Tyskland, og det er også en bestemt tid, så det skal komme inden weekenden, så blodet bliver stadigvæk okay. Så vil jeg lidt fortælle om, det er altså en film, hvis det er. Would you like to change your health condition and rediscover lost vitality? Have you ever wondered if a delayed IgG food allergy could contribute to your health problems? ImuPro provides you with personalized building
integrity of the intestinal wall is damaged, food proteins can slip between the intestinal cells. The immune system, namely specific IgG antibodies, react to usually harmless food allergens and form immune complexes. The destruction of the immune complexes may lead to inflammatory reaction and damaged tissue. The symptoms only occur a few hours or even days after the consumption of a trigger food, making them extremely difficult to identify. Fortunately, ImuPro can help. ImuPro is a concept that combines reliable IgG food allergy diagnostics and personalized nutritional guidance. It is your trusted companion on your path to better health. Your test results and your personal nutritional guidelines will help you to find the foods that are good for you and to pinpoint your individual trigger foods. By avoiding the foods that cause your problems, inflammatory processes can be reduced or even stopped, and your body can recover. ImuPro is a precise and reliable blood test for detecting specific IgG antibodies for up to 270 different food allergens. All key components are manufactured in Germany and are checked through our regular quality control. The test is performed in highly professional and specialized diagnostic laboratories. A comprehensive report accompanies every test. You will also receive your personal nutritional guidelines based on your individual test results. This guides you through the 3 important phases of elimination: provocation and stabilization. This permits you to identify your personal trigger foods. A 4-day rotation plan will assure the best result and avoiding of any nutritional deficiency. You can select your best choice and size of ImuPro. ImuPro Screen is the minimalist. ImuPro Screen Plus is the stepping stone. ImuPro Basic is the trusted guide. ImuPro Complete is the comprehensive companion. Get ImuPro now. Get your building blocks to a healthier life. Contact us now on www.imupro.com. Altså, I skal ikke kontakte dem på. Det er den tyske firmas hjemmeside. Jeg har glemt at fortælle, at fødevareintolerancen det er meget svært at finde ud for de symptomerne. Altså hvis du spiser noget i dag, så symptomerne kan komme op til 72 timer. Så det er meget svært at udløse sådan en eliminationsdiæt, at du har spist noget, og så hvornår kommer reaktionerne. Så det er ImuPro-konceptet, det er som vi har set, det er lavet i Tyskland. De har fundet i Tyskland, og de bruger den Eliminationsmetode. Det vil vi også se, hvordan i laboratoriet, hvordan de tester. Og det er faktisk ImuPro, det er en kombination af immun og profil. Så det er altså faktisk det er dit immunprofil, immunprofil, så det er ordet kommer fra. Og hvor kan man det teste i Danmark? Jamen, det er et godt spørgsmål. Det er jo meget stort. Altså, det er faktisk så det er i Tyskland, og så er der forskellige laboratorier i hele verden, men der er ikke i Danmark. Altså, det er de foran med deres naturlige ting i forhold til Danmark. Ja, det er meget mere åbne til det nye ting. Ja, det kan også være et alternativ at have i Tyskland, så vidt jeg ved, ikke? Ja. Så det er så meget mere åbne. Der er forskellige laboratorier, private laboratorier i hele verden, cirka 40 laboratorier, men det kræver ret meget at have en laboratorium og sætte op til specielt til immun. Så vi sender prøven, altså klienten skal sende prøven direkte til laboratoriet i Tyskland, i hovedlaboratoriet. Ja. Når der nu deroppe i første afsnit står for at finde årsagen til overfølsomhed og kroniske symptomer. De der årsager, er det som f.eks. gluten eller tomater?
Ja, det kan også være. Ja, det er det, der menes med årsag, eller hvad menes årsag? Hvorhen er det? Op i tredje linje i det, vores lavsomhedstest. Ja, det er hvilken fødevare, der årsager til overfølsomhed. Ja. Så vi har forskellige prøver. Det kommer an på, hvor mange fødevarer bliver testet. Det er også, vi har en fingertest. Vi har en fingertest, hvor der er en papir i et karton, og hvor man skal trykke på papir og lade tørre 24 timer. Og den kan sendes til laboratoriet inden 2 uger. Så den er faktisk meget nemt at bruge. Det er kun til de mindre test. Og vi har den almindelige blodprøve, den op til de store test. Hvad tester du? Hvad er forskellen? Ja, vi har ImuPro pre-screen. ImuPro pre-screen, det er den basiske test, hvor de tester 22 fødevarer i 7 forskellige grupper. Så du kan ikke rigtig sige, du kan sige grupperne, måske mærke mærke basic grupper og måske nogle grøntsager, men du kan ikke sige, hvilken fødevare du er intolerant. Så du bare, at der er så kommet nogle intolerant. Så det er faktisk, det skal bruges ligesom en indikation, at der er noget problem der. Der er noget intolerans der. Så det kan man også, den er den billigste. Det koster, jeg ved meget til at se, hvor meget den koster. Den koster 575. Så det er altid, måske kan man starte med den der, hvis en klient er ikke sikker, at har intolerance eller ikke, så kan man starte med den der. Og hvis man sender det er altid med en rigtig blodprøve, så sender en til laboratoriet, kommer resultatet, og hvis man kan se, at der er meget reaktion, så kan man altid opgradere. Laboratoriet gemmer den der blodprøve i en måned, 4 uger, så kan man altid opgradere til en større test. Så det er på den måde, så måske det er 575 kroner, det er altså altid en nemmere betaler end måske en større. Ja, ImuProen. Højt. ImuProen, hvad koster den? ImuProen, jeg kommer. Ja, plads. Vi har også med 4 fødevarer. Den kan også leveres med fingertest, fordi den skal ikke bruge så meget blodprøve. Vi har ImuPro, den koster 975, ImuPro 50. 975, og ImuPro 100 koster 1975. Det der testet 90 fødevarer. Jeg har prisliste, så jeg kan altid sende prisliste. Hvad koster ImuPro 100? 100 koster 1975. Var det som fødevaregruppe stadigvæk, når du siger de 90 for eksempel? Det er faktisk, jeg kan vise, altså det er altid det samme fødevare. Det er fordi de har deres fødevareproteiner, så er det på plate. Så det er altså, hvis man tager en ImuPro 100, så I får en plate. Så det er altid det samme fødevare. Hvis man tager en ImuPro 300, det er 3 plates. Så man kan ikke blande, jeg vil gerne have, det ved jeg ikke, måske nogle tilsætningsstoffer fra ImuPro 300, og så nogle ting fra ImuPro 90. Det kan man ikke rigtig. Jeg har brochurer her, og brochurer, der er liste med ImuPro 100 og ImuPro 300. ImuPro 100, altså den mest omfattende er det ImuPro 300. Med 270 fødevarer. Plus flere tilsætningsstoffer, og det er også kandidat, det måler kandidat antistoffer. Så hvis det er negativt eller positivt. Hvis det er positivt, det betyder, at klienten har haft kandidat, og kroppen har delt antistoffer, ellers har kandidat. Så det er altid ret. Den deciderede blodprøve. Den sidste, det er kun med rigtig blodprøve. Altså, det er til én patient, ikke? Du kører det med ImuPro 300, så er det til én patient. Ja.
Så siger du til patienten, hvis du vil testes for det her, så skal du betale 1.100 for det, plus billetid. Eller meget dyre, det Ja, den kostede faktisk... Nu sagde jeg bare lige et beløb, men... Ja, 3.975. Ja, så betaler du budget 3.975 til dig for at finde ud af, hvad det kan tåle. Plus din tid. Ja. Du skal også have penge for din konsultation. Ja. Så det er ret kostbart, men hvis du tænker på, at måske du har haft en klient, altså som jeg har på alt før. Jeg har været hos lægen, blevet testet for alt muligt, og lægen siger, at du fejler, okay, jeg har min autoimmunsygdom, men du fejler ingenting. Og det var dine symptomer? Altså mine symptomer var faktisk muskelsmerte, maveproblemer, angst. Det kunne jeg ikke forstå, fordi jeg har rejst i verden flere år væk fra lægen. Og der stod der, at jeg var bange af Husevejen her i Vesterbro. Altså jeg kunne ikke forstå hvorfor. Så jeg har læst, og helt sikkert at mit problem var en candida, stor overvækst af candida på grund af hydrokortison, og det er også intolerance, gluten og så mange andre ting. Jeg har desværre ikke min første rapport med, men jeg har en anden rapport som case, jeg kan vise, hvad jeg er intolerant overfor. Fordi jeg to test mellem 3 uger. Så det er så. Jeg har ikke det, så ja, værsgo. Hvad var det lige, du sagde med det der candida, at den testede både, om man havde haft det, eller havde det? Altså den tester, om det er positivt eller negativt. Om de har fundet IgG-antistoffer for candida eller ikke. Og hvis de har fået, det betyder, at du har haft, altså måske derfor har det problem med intolerance, eller du stadigvæk har. Så det er altid en god ting. Jeg har begge tester positivt, og det ved jeg, at jeg har positivt. Og det er også, hvis man er positiv, så man tester, så man ligesom intolerant over for candida, så det er meget sværere at med den der detox og candida. Så man kan bare vide, hvis man ved, man har haft den, så giver det ikke rigtig noget mening at få testen, så er det jo bare for at besøge den. Jamen altså, men det kan stadigvæk have, du har, altså, hvis man tester den der IgG-antistoffer, det betyder, at candida allerede kom i din blod, så de kunne teste med blodet. Fordi selvfølgelig alle sammen har candida, men det kommer an på, at de har overvækst og en utægtstarm, som kommer i din blodben. Så det er altså altid rart, hvis man kommer positivt, så er det altid vigtigt at også behandle candida, altså arbejde med candida. Ja. Jeg er interesseret i, med de fingertest, der kan man selv tage og få blodprøver, og ned på det papir, der kan sørge, hvor det er 2 blod. Lige så snart vi kommer op til de andre typer blodprøver, de er rigtige, så skal man omkring og overtale sin læge. Ja. Det er så ret springende punkt, vil jeg sige. Det er virkelig intro, ikke? Ja, altså de fleste læger er faktisk ret flinke at samarbejde. Nogle tager ekstra konsultation-fee. Og det vi plejer at sige, at altså, hvis det er en ekstra konsultation-fee, hvis I kommer med en kvittering på den, så vi vil betale tilbage den der fee. Men altså, vi har også samarbejdet et par læger i Danmark, som tager blodproven. Her også i København også, og vi har en læge, som har selv prøvet ImuPro, som vil alle om ImuPro-testen. Så det er altså, indtil videre, det er til lykkes, at på en eller anden måde tage blodprøver. Men det er rigtigt, det altså kan være et lille problem. Men rent praktisk, så går man til lægen, så får man taget det. Hvis man siger, at lægen har sagt ja, så får man det her glas med at gå ud af døren. Ja. Hvordan ja, altså i køleskabet eller ikke i køleskabet? Altså men der står jo et instruktion her, så faktisk får man et bild, men jeg tror, det kommer vi senere. Hvis ikke, så kan jeg forklare lidt. Men, kan der gøres noget med blodprøven efter, når den centrifugerer og adskilt? Altså, laboratoriet skal bruge serum. Ja, så det serum, du sender, eller sender du? Altså, hvis lægen har centrifuges, så er det bedst at sende serum, for det kommer længere. Ja. Hvis ikke, så det er ikke nogen problem, fordi laboratoriet vil centrifugere. Men så vi plejer at anbefale at sende mandag eller tirsdag, så det er en lov til post, altså til laboratoriet inden weekenden.
Også med det danske postvæsen. Ja, det bliver... skal jeg fortælle dig det. Ja. Og så der er ikke frimærke på den her, men normalt der er frimærke på sådan noget, så det er bare sendt til laboratoriet. Yes. Det var fordi, du snakkede om det her med at have de her candida antistoffer i blodet. Ja. Men så har man vel også gået en lang periode, for eksempel har haft svamp og blevet behandlet for det gentagne gange. Ja. Og og så snakkede du om intolerance over for antistofferne? Ja, overfor, ja, altså nogen ligesom mig er mere sensitiv til det der umiddelbart det der candida, som de udgiver det der giftige stof. Så jeg har faktisk meget svært. Det er allergisk over candida. Ja. Så umiddelbart derfor har jeg meget svært at udrense, ja, det er præcis. Så det er altså, hvis jeg bare tager lidt kræftfrit kerneolie, som det skulle være ikke så lidt ret kraftigt, men bare et par dråber, så kan jeg mærke næste dag meget. Ja. Så det kan være, at måske derfor er meget sensitiv. Vi har også lidt specielt kit for børnene op under 12 år. Det er så lidt, vi har en emneplaster med, så det bliver beløbet. Så også hvis jeg har glemt at tage med, men vi har også en lille bjørn med nogle teddybær, som er faktisk meget sød. Så det er selvfølgelig lidt, ja, værsgo. Dækker de der 7 grupper i den første test over alle de 270 fødevarer? Om det dækker... Altså hvis man får taget den første test, og alle er negativ, så behøver man slet ikke at tage andre test, fordi så ved man ikke har noget. Altså hvis du tager ImuPro 50, så de tester kun 44 fødevarer. Men det kan være, at det er resten, du er intolerant til. Okay, jeg troede, at de 22 var sådan en række grupper, der så dækkede over det hele. 22, de har valgt nogle, altså 22 fødevarer i 7 grupper, men de har valgt 22. Så kan man sige, jeg kan vise dig, når jeg er færdig, hvordan resultatet i ImuPro 3, ImuPro pre-screen resultat siger nu. Men hvis den viser, at man ikke er allergisk over for noget, så vil måske ikke behøve at tage. Så kan det jo måske en anden slags intolerance. Så måske ikke den der IgG, men det kan være fruktoseintolerance, laktoseintolerance eller histaminintolerance. Så kan man så være sikker på, at hvis man tog den helt store, så vil man slet ikke finde noget. Ja, det er præcis. Men bare sådan, i forhold til, hvis man skal tage den der blodprøve, skal man så... Jeg tænkte, man kan jo godt gå ind og få taget blodprøve på riget eller et eller andet. Men kan man godt komme ned og så aflevere sådan et kit og sige, at jeg skal have taget blodprøve på det? Eller skal man bestille tid? Man skal bestille tid. Ja, altså hos lægen og så hest, som jeg har sagt, hestmand er tirsdag. Fordi det er så skal man sige. Ja. Altså, ja. Normalt har jeg lykkes på en eller anden måde. Jeg ved, at det er en ulempe med det store trist. Men som jeg har sagt, vi vil betale tilbage den der konsultation til, hvis vi skal tage for blodprøvetagning, hvis man skal betale for det. Altså betaler I det? Eller? Ja, altså vi vil betale tilbage. Altså vi vil refundere den der beløb, hvis der skal betales. Jeg har også, som jeg har vist, hvordan det foregår. Det er Biofarm, det er i Tyskland, hvor de producerer de der plates. Og så det er alle de her huller, altså de fleste huller, de indeholder et fødevareprotein. Så det bliver separat på. Og sådan siger jo, jeg kan ikke sige, men sådan siger jo en plate med tuna fish, beef, cherry, guavaflor, lemon, forskellige madproteiner. Og så jeg vil ikke fortælle meget om laboratoriet, fordi jeg har ikke så
forstand på, men jeg har været flere gange hos Biopharma, så jeg har set, hvordan det fungerer. Men det faktisk, hvad de gør, det er de der testplade, der I kan se. Så det er med fødevare, og så det er serum med antistoffer. Så det er faktisk den der klienten, som har sendt blodprøven ind. Så det er serum, og den indeholder antistoffer. Og så de sætter sammen. Og bagefter 90 minutter, de skylles ud. Og her antistoffen hænger på malproteiner. Og så det bliver også behandling med nogle farvestoffer, nogle forskellige ting. Og efter 60 minutter, man kan sige, at de der antistoffer, IgG-antistoffer og malproteiner, og det kommer an på, hvor meget der er forskellige farver. Og der er også forskellige farver på testresultatet. Så det er så hvis man får et ImuPro 300 resultat, jeg kan sende lidt, så kan I også se, jeg har et par her. Hvis man får et ImuPro 300 resultat, så det er faktisk mit resultat fra 2013. Det er min anden prøve. Den første prøve hedder jeg 44 forskellige intolerance. Og det var altså 0. Hvis det man kan sige 0, det betyder, at der var ikke nogen intolerance overfor reaktion. 1, det er den mindste. 2, normalt plejer de anbefaler, hvis man er niveau 1, så at undgå den her fødevare for 2 måneder. Nummer 2, at undgå fødevare for 3-4 måneder, 3-6 måneder, og den 4, den der stærkeste reaktion, det er for 1 år. Her kan I se, at den er så ulykker hver niveau. Og så her kan I se, at jeg har for gluten, men også for alle grundprodukter, som indeholder gluten, jeg har haft niveau 4. Og det er nu snart 3 år, hvor jeg kan mærke stadigvæk. Altså normalt går væk, altså med intolerance, den gode ting med intolerance siger, at hvis man ikke spiser de der fødevarer, så kroppen glemmer alt det af antistoffer. Så det er forskel mellem allergi, at hvis man har allergi, så det er så ret svært at komme ud med allergi. Men med intolerance, hvis man opbygger tarmflora, og så man undgår de der fødevarer, så kan man spise igen de der fødevarer. Men for mig på en eller anden måde, jeg har stadigvæk intolerance for gluten og alle ting. Men der er mange ting, har forsvandt. Men I kan også se, at hvis jeg vil kun tage den der eliminationsdiæt, så vil jeg aldrig finde ud, at jeg har på god argument har haft intolerance over for niveau 3, som er ret stærk. Og før har jeg haft på alle de der tilsætningsstoffer. Så det er på en måde, det var virkelig stor hjælp for mig, jeg ved. Fordi jeg har spist sojayoghurt, og jeg kunne mærke, at der var reaktion på det. Og så jeg tror, det var på grund af soja. Men det var ikke på grund af soja, men det var på grund af gurkemeje, som var inde i soja, som er ikke farligt. Men det var ikke godt for min krop. Kan jeg lige spørge noget til det? Ja, selvfølgelig. Jeg forstår bare ikke rigtigt, hvad det betyder, det med, at man skal undgå. Altså, der kommer så igen, nu kommer konceptet, hvad det handler om konceptet. Altså, faktisk at man kan sige, at hvis man har det der fødevare, så skal man undgå det der fødevare. Man skal ikke spise det, så kroppen glemmer igen, at det er antistoffer. Og det kommer an på, hvor meget antistoffer man har. Og så her er ImuPro anbefaler, at du får en liste fra ImuPro, hvad du ikke kan spise, eller du må ikke spise, og du får en lang liste, hvad du kan spise. Og så de anbefaler, at det der fødevare, som du kan spise, du skal rotere hver 5. dag, altså 4 dage spise en fødevare og rotere, fordi så kroppen ikke begynder at danne igen antistoffer, ligesom før.
Ja, hvad har du et spørgsmål der? Det var fordi, jeg troede, at ordet intolerance slet ikke handlede om immunsystemet og antistoffer og sådan noget. Jo, det er sådan, at IgG, det kommer an på, hvad slags intolerance du snakker om. Vi kommer senere om histaminintolerance, laktoseintolerance, så det er sådan nogle enzym, det mangler. Men hvad er forskellen her så på allergi og intolerance, hvis begge to er antistoffer? Ja, men allergi det er med IgE-antistoffer. Ja, den er IgG-antistoffer. Så måske jeg skulle komme op med. Så her det anbefaler, at det der med fødevarer, du kan spise, du roterer hver 4-5 dage. En allergi, så ved du det som regel også, for du får en straksreaktion, ikke? Ja. Så hvis du spiser det, så begynder der at klø i munden eller halsen, eller det, der sker eller så du ved, at der er noget, du kan tåle. Ja, det så ved du ikke nødvendigvis, hvad det er, du ikke har. Og det er normalt, altså intolerance er så normalt kroniske symptomer. Altså, men de tester både for intolerance og allergi, og sådan nogle tester? Ja, vi tester også for allergi, men det er helt anden slags. Altså det er en anden... Det er en anden blodprøve? Anden blodprøve, ja. De har også en lang liste med allergener, men det kan man også få hos læger. Alle sammen, det kan man få hos læger. Og så de anbefaler, på koncept, efter du har undgået de der fødevarer, de anbefaler, at du introducerer langsomt. Spiser du lidt, mærker hvordan du har det, og så introducerer langsomt. Hvis I har en klient, altså jeg vil gerne anbefale testen, det er faktisk det foregår, at du prøver at finde ud, hvor længe han har problem. Og så anbefaler en test. Det kommer an på, hvor meget, selvfølgelig også om budgetten, hvor meget er budgetten og sådan nogle ting. Og så kan man bestille kittet hos os på internet, eller selv klienten kan komme på vores hjemmeside og bestille kittet der. Så skal man tage blodprøve, som jeg har sagt, gå til lægen. Yes. Endnu en gang det der med blodprøve. Hvis man nu selv er sygeplejerske, er der nogen lovgivning, skal det være en læge? Man må godt gøre det hele sin køn. Ja, altså jeg har ikke hørt, at det er mere, det er bare fordi, der skal tage ret meget blodprøve, så kan man ikke bare stå der og så tage. Men er der sygeplejerske, ja, man må gerne. Jeg må gerne. Hvis du synes, du er sygeplejerske. Så der er egentlig kittet, jeg kan så vise jer, hvad er egentlig kittet. Ja. Så der er et bestillingsformular. Selvfølgelig man skal udfylde navn og alt muligt. Der skal også udfylde, der er en referensfelt. Så hvis det er jeres klient, så kan I skrive jeres reference. Og så vi ved, hvem klienten tilhører. Fordi vi plejer også at sende rapporten på e-mail, på pdf, til terapeuten. Det er tilregnet for. Normalt får klienten rapporten. Det kommer i meget fint mappe med forskellige ting. Så hun plejer også at sende pdf. Og så her der står adressefeltet, hvor laboratoriet sender direkte resultatet. Og hvis man tager en ImuPro 300, den største, så får man en mappe med patient findings, med personal findings, med de der fødevarer, som du er intolerant overfor, og så der står også nogle forskellige ting om forskellige fødevarer. Resultatet med fødevarer, så det er på dansk. Men resten af rapporten, det er engelsk. Man kan vælge tysk eller engelsk, men det er på engelsk. Og med en ImuPro 300 får man også en opskrift på de der fødevarer, som du kan tåle. Så det er ikke det sindssygt mest spændende med rette, men det er til rette måske til ligesom starte, ja, nogle gange hvad kan man spise til morgenmad og sådan nogle ting. Så det er lidt til ImuPro 300. Hvis jeg kan finde det. Ja, kan I stadigvæk klare det?
Ja, så skal man sendes til Tyskland. Han er Jens, han er faktisk laboratoriedirektør, og det er de udfører testen, og de sender resultatet på det formular, som der står på formularen. Resultaterne kommer omkring 2 uger, og hvis måske en ImuPro pre-screen, og det vil gerne opgradere, så det skal gøres inden 4 uger, fordi laboratoriet gennemfryser blodprøven cirka 4 uger, 4-5 uger. Så kan man sige, okay, jeg vil gerne have en større test, eller bestille en større test. Efter I har modtaget resultatet, så kan I udarbejde en personlig kostplan til klienten. Vi har forskellige brochurer. Vi har også til børn, som vi plejer at anbefale de der fingertest. Det er fingertest, fordi det er nemmest. Op til 1 år plejer vi ikke anbefale at tage fødevareintolerancetest på barn. Det er mest så, fordi det er immunsystemet er ikke helt udviklet. Så det er måske bedre at teste moren. Det kan man overføre med blod. Ja, så vi har forskellige brochurer. Så det var ImuPro-testen. Og så har vi også en histaminintolerance-test. Så det bliver nødt til at trykke. Så det er ImuPro-testen der med p.g.a. Histaminintoleransen, det er ikke antistoffer, det er enzymdimoler. Jeg ved ikke rigtig, hvor meget I ved om histamin, det kan være, I ved mere om histamin, at jeg ved. Men det er en amin, som virker i et hormon, og en meget stor indflydelse på immunforsvar og også for fordøjelsessystemet. Og hvis det mangler den der enzym, den der DRO-enzym, hvad som er problemer? Ja, hvis det mangler den der DRO, diagnostication-enzym, jeg kalder bare DRO-enzym, så kan den ikke nedbryde det der histamin i tarmen. Så kan man opnå nogle problemer, ligesom fødevareintolerancetest og symptomer. Hvis du spiser ost eller surkål, det indeholder ret meget histamin, så hvis du har ikke den der enzym, som nedbryder, så får du hovedpine, det kan få kløe, kan få forskellige symptomer. Årsager for histaminintolerance kan være på grund af, at der fødevarer indeholder ret meget histamin. Her kan du se, at eddike, hvor meget indeholder det faktisk ret meget fisken. Det meste der fødevarer, som er højt. Der kan også være, at det der fødevarer ikke indeholder histamin, de frigør histamin. Så derfor, når du spiser en chokolade, så kan du få også histaminintolerance symptomer. Og det kan også være på grund af alkohol, på grund af medicin, eller du har født, men du har ikke nok enzym. Så det er altså symptomerne, det er altså meget lignende som fødevareintolerance symptomer. Så det er altså ret svært at lave forskel med dem. Diagnosticering, det er også, det kan også være med eliminationsdiæt, men det kan også, der findes en test, hvor de måler den der enzym. Og den gode ting er, at de måler det er samme laboratorium, så hvis du tager en ImuPro, testen koster 575, og det er også en blodprøve. Man kan bestille separat, men hvis I bestiller en ImuPro 300, så vi har et tilbud, hvor vi giver et gratis histaminintolerance-test med.
Så det betyder, at hvis man tager den ImuPro 300, så får en rapport, hvor der står heroppe om histamin på den DRO-enzym, og hvis det er mange af den enzym, og der er et problem med histamin, så kommer også ind i færterne, at du må ikke spise de der fødevarer, som indeholder histamin. Så det er faktisk, det kommer i et rapport. Det er faktisk meget smart. Her kan man sige, at testpersonen har lidt fulde DRO-enzym, så hun deler ikke nok DRO-enzym. Der skulle være inde i grønfeltet. Så hun har helt sikkert problemer med måske nogle gange andre problemer, måske nogle gange spiser måske røg laks, drikker vin, spiser chokolade, så måske ost bagefter. Det alle sammen indeholder ret meget histamin. Og der mangler den der enzym, så måske det får mere symptomer, det er mere rødpine og sådan nogle ting, den næste dag, når hun måske bare spiser lidt ost og så de andre ting. Så det er meget afhængigt, hvor meget histamin er inde i kroppen. Hvad man kan gå på behandling? Behandling er, at selvfølgelig man skal prøve at holde histaminfri diæt. Men der findes også en tilskud, som hedder Dagsin, og det faktisk man kan også købe her i Danmark, inde i nogle af de halvsakostbutikker. Og det er enzym. Så man tager enzym 10 minutter før, så skulle hjælpe at nedbryde det histamin. Og så selvfølgelig der skal også vitamin og bygge lidt tarm, fordi hvis det kommer an på, hvor er problemet, hvorfor man ikke denne nok enzym. Har I nogle spørgsmål for histamin-intolerance? Men det er en separat test. Den er ikke inkluderet i nogle af de andre test. Det er også, hvis man bestiller bare en separat histamin-test, så får en SU, og det er bare står histamin-intolerance. Man kan bestille enkeltvis, men hvis man tager en ImuPro 300, så den er inkluderet. Det er inkluderet i prisen også. Så der får man alle de andre separate tests med? Ja. Så har jeg også taget med laktose. Det er også en del af 300. Nej, det er faktisk ikke, fordi laktose, det er fordi laktosetest, det er en pusteprøve, hvor man kan puste i, så det er ikke en blodprøve. I hvert fald hos os. Man kan også laktoseintolerance, det er noget, man ikke immunsystemet påvirker det mere, når der mangler den der enzym, som nedbryder laktase, nedbryder mælkesukker. Og så hvis det ikke nedbryder mælkesukker, så laktose bliver opslået i tyktarm, altså nedbrydet med bakterier i tyktarm, så det bliver en gæringsproces, og der producerer gasse, og det producerer print. Og print kommer ind i lungen, i blodet, i lungen, og så når den trigger at spise noget laktose, så kan man måle. Jeg vil vise lidt senere, hvordan det fungerer. Jeg har lidt tabel, hvor meget indeholder laktose, og hvad er symptomerne for laktose, altså laktoseintolerance, vi kender ret mange har laktoseproblemer, har mavesmerte, helt forskellige ting, mavekrampen. Det kan man laktoseintolerance-test kan man få hos lægen i hospitalet, så det er altså en blodprøve. Men man kan også få ligesom en pusteprøve. Og det er pusteprøve, hvor man trækker, vi har her laktose, 50 gram laktose, og så man får et shot. Sådan. Man skal trække den af. Ja, den skal opløse i et glas vand, og så trække den. Først tager man den første prøve,
tager man en første prøve, så det er ligesom en referensprøve, og så du trækker testen, og så trækker du laktosen, så tager du pusteprøven, 4 pusteprøver mellem 30 minutter. Så kan man sige, hvordan, så får man et resultat. Men så kan man se om, der er altså en skema, jeg vil vise også, for det er fruktoseintolerance-test, det er samme metode, så vil jeg vise et resultat, hvordan resultatet siger noget. Selvfølgelig, hvad skal man gøre, hvis man har laktoseintolerant, så skal man have laktosefri diæt. Her hvis man enzym mangler, så kan man drikke den der laktosefri mælk fra ærland eller vand. Men hvis man har intolerans, med IgG-intolerans overfor mælk, så kan man ikke drikke. Fordi det er ikke på grund af laktose, men det er på grund af mælkprotein. Og de der mælk indeholder mælkprotein. Det er ikke indeholder det har ja. Så det er sådan nogle brug for laktosefri, hvis man har IgG-intolerance overfor. Ja, der mener jeg for nylig lært på næring lidt, at gamle typer kvæg, som jersikør for eksempel, producerer mælk med casein 2 i stedet for casein 1, som mange af de andre kører. Og så bliver det jo lidt mudret, når man som behandler. De skal sidde og sige det ene eller det andet. Man er allergisk for, ikke? Det bliver lidt svært. Så det du siger, det er, at man ikke har den ene slags mælk, kan man tåle, men men det er også, hvis I har nogen, der siger, at jeg kan ikke tåle mælk, og de ved, at det ikke er laktosen, men det er proteinet, så kan man anbefale dem som en let løsning at gå over på jersimælk eller gedemælk, fordi det indeholder et andet casein. Og det kan blandt andet fås i korer, som 100% jersi. Der er også nogle gange, der har 30% jersimælk, og det nytter også ikke noget. Har de så også hybror eller sådan noget? Ja, det er også det tror jeg. Ja, men der er også blevet testet her, der for forskellige forskere, fåremælk, gedemælk for forskellige mælk bliver testet her, når ImuPro-testen. Det bliver også testet. Så der er så lidt tilbage at se ved, fordi der er så hvad er forskel mellem laktoseintolerance, mælkeallergi, og hvad er mælkeintolerance? Det er så det er, når man immunsystemet, så det er mælkeallergi, det er normalt barn får, når man kommer reaktioner med det samme. Det er rigtig allergi. Og så mælkeintolerance, det er som jeg har kaldt nu her med IgG-antistoffer. Og så vi har det der med laktoseintolerance, når det er enzymmangel. Så det er så lidt, så faktisk hvis man har overførsel for mælk, kan være på 3 forskellige måder. Man kan have rigtig allergi, man kan have intolerance over proteiner, og så man kan have også mange af der enzym. Kan I klare mere? Jeg er så træt. Så vi tager den fruktose, man har opsøgt. Hvad koster den der laktose? Laktose. Histamintolerance-testen koster 575, og laktose-testen koster, tror jeg, Det der med jerseykøer og alt det der hejs der med mælketyper, casein og det der, man kan læse en lille bog, der hedder, hvad er det, du drikker? 775. 775 fruktose og laktoseintolerance pusteprøver. Altså det der laktoseintolerance, man både kan få hos hospitalet. Men nogle gange, altså jeg har haft flere klienter, der siger, at de gider ikke at gå alle de der systemer rundt og rundt, så derfor de prøver laktoseintolerance pusteprøver. Så den kan jeg også tage hjem, og det er meget nemmere. Så har vi fruktose-absorption. Altså her skal man bare være, så lidt forsker man om 2 forskellige, der er fruktoseintolerance, det der
som man kalder rigtig fruktoseintolerance, hvor er en enzymmangel, og den der aldolase enzymmangel, og det er en meget, meget grimt sygdom faktisk, så det er sådan meget alvorligt. Og det er så alvorligt, at normalt, eller når man er små barn, så de finder ud af, at de kan ikke nedbryde fruktose. Fordi så bagefter kommer nogle leverproblemer og sådan nogle forskellige ting. Ja. Jeg ved godt, nu var det ikke til det der med laktosen, fordi at min datter ville få lavet sådan en laktoseintolerance-test på hospitalet, og så sagde de, at hun var ikke laktoseintolerant endnu, men hun var disponeret for det. Hvordan kan de se det? Altså der findes en gentest. Vi har også gentest, så man kan se disponation for om der er mutation med generne. Ja, der findes gentest. Så der er den der fruktoseintolerance har bare kun nævnt her, men det er allerede i hospitalerne bliver noget med blodprøve nogle ting, så I skal ikke komme i gang. Men den der med fruktosmalabsorption, det er når man kan ligesom med fruktoseintolerance, at man kan ikke optage i tyndtarm fruktosen, og så bliver fruktose først videre til tyktarm, og bakterierne begynder at opløse, og så der kommer i min fruktosmalabsorption symptomer, det kan være mavesmerte, meget oppustethed, putten, meget ofte en rød lugt, afføring, meget lyst, og så forskellige ting. Det er det samme prøve, det er bare, at vi skal trække 25 gram fruktose i stedet for 50 gram laktoseintolerance-test, og det er det samme procedure, at man tager først med en referenstest, og så vente 30 minutter, og så tager forskellige prøver. Så har jeg her en testresultat, hvor man siger, at efter 30 minutter, så der var højere end normalt. Så det betyder, at efter 30 minutter, testpersonen her sikkert har haft måske oppustet mave, eller det normalt oppustet mave, eller puttermare, eller fruktoseintolerance-test tror jeg faktisk, man kan ikke få hos hospitalerne. Så jeg tror faktisk, det er ikke testet. Altså den der med absorption-testen. Kan ikke. Og jeg vil anbefale, at det er så ikke så tit, man bliver spurgt efter fruktoseintolerance-test, men hvis man får en klient, hvor spiser der er meget problemer med, når man spiser grøntsager og frugter, og det har problem, så skal man lige tænke over, om det kan måske være en fruktose med absorption. Det er det, der er nogen, der spiser efter sådan en low-fond med p.g.a. Ja, det kan man sagtens. Behandling selvfølgelig er at prøve at spise fruktosefri diæt, hvis det er muligt. Undgå de der sødemidler også. Og det er selvfølgelig, hvis man ikke spiser alle grøntsager og frugter, så skal man også tilføre vitamin C og så de vitaminer, som er nødvendigt. Så vi gennem intolerancerne. Jeg har en meget spændende, synes jeg, en meget spændende afføringsprøvetest, hvor man kan se tarmfloden. Vi ved, at heldigvis det er altså rigtig meget snakke om nu om tarmen, hvor meget det betyder tarmfloder, så det er så det er rigtig vigtigt test, synes jeg. Jeg ved ikke, om jeg kan spille eller ikke, men jeg tror, vi får gå over den der test. Den anbefaler det der afføringstest faktisk til rigtig mange sygdomme. Det er også til kronisk træthedssygdom, depression, også faktisk til ADHD,
fødevareintolerancetest. Det er en test, som bliver sendt til USA, til Laboratoriet i USA. Det er en 2-dages test. Det er hvad? 2 dage. Man skal tage i 2 dage. Det er altså det er en æske, hvis man bestiller en test, med en æske, som indeholder altså 4 glas, prøveglas. 2 dage skal man tage, og skal man sende til laboratoriet med FedEx. FedEx. Den er Express. FedEx. Og der er alt, man skal bruge til FedEx. Der er altså papir i og alt muligt, poser og alt muligt. Men der er en instruktion, hvordan det skal bruges. Er det afføring, man sender i glas? Det er afførings. Ja. Man skal tage 2 en dag, og så skal nogen skal fryses ned, nogen skal lægge ind i køleskab, og så skal man tage noget. Jeg har en terapeut i Grønland, og hun har haft en patient, men FedEx flyver ikke fra Grønland til USA, så det vi kunne ikke sende prøver, så siger jeg, at klienten kommer til København. Så jeg gik til Københavns Lufthavn. Hun afleverede til mig hendes prøve. Affaldsmad, jeg gik hjem, puttede ind i fryseren. Og så næste dag sendte vi til USA. Så man kan gøre meget til patienterne, til klienterne. Altså, jeg vil ikke gå meget på det. Men i hvert fald, jeg har resultaterne, som jeg kan sige, og jeg tror, at det er også sådan i jeres materiale, som jeg har lavet, men i hvert fald, hvad jeg har set. Men det der afføringstest, man kan se bakterierne, det kan se de gode bakterier, fordi det er også meget vigtigt at se bakterierne. Man kan se dårlige bakterier også. Det er okay bakterier, men det skal ikke være meget for højt. Det der plus 4, det er højest. Så her skulle være helst det højeste, 4 plus. Her skulle være helst ikke noget, her helst 1, 2 max. Hvad er prisen på sådan en brudprøve der? Hvad koster det? 2.975. Vi kaster også svamp. Ja, hvad skulle det være til før? Der stod under den der afstandsprøve, at der også blev testet for fødevareintolerance. Er det så det, som der var? Altså, de bare anbefaler for fødevareintolerance, hvis man har fødevareintolerance, fordi så under udtægtstal får man intolerance. Så det er ligesom, at altså, det er ikke nok, at du undgår de der fødevarer, du skal også arbejde med din tarm. Ja, så det er tænkt på en afstandsprøve, hvis den siger fødevareintolerance, så siger den bare fødevareintolerance. Det siger ikke fødevareintolerance, det siger, at du har udtægtstal, eller du har problemer med tarm, så måske det er Vi sender det også ud af det. Ja, vi kan sende det ud af alt, og ja, vi har alle materialer til jer. Så jeg hurtigt de tester parasitter. Det er også kigger, hvordan fordøjer fedt, muskelfiber, forskellige ting. Det er også immunforsvar, immunforsvar, short chain fatty acid. Og så hvordan og så den gode ting er, at de kommer også, hvis de har fundet nogle bakterier, dårlige bakterier, så de kommer nogle forslag. Det der er nogle naturmedicin, hvordan de reagerer på. I kan sige, at måske grapefruit street reagerer meget på det der candida, tror jeg, eller nogle forskellige hvad så. Og de også kommer med nogle antibiotika. Det er nok, vi gerne høre om det. Ja, og så der kommer også en resultat, forklaring og så anbefaling. Det er på engelsk,
gode ting er med den der, at vi kan bestille en halv time gratis Skype-møde med en læge i laboratoriet i USA. Så hvis jeg får et resultat, og I har et problem med det, hvordan tolke, så kan vi kan bestille et konsultation med, så vi kan gå igennem resultatet. Men det er kun, når man gør, når man er i tvivl om, at det kommer forvirrende billeder. Ja. Og koster det så ekstra? Nej, det er gratis. I bare skriv til mig, og jeg bestiller et Skype-møde med dem, og så I går igennem resultatet. Så det er, hvordan er egentlig kittet. Nå, men der er nyheder, men så har jeg ikke Jeg har lige fået en nyt test. Det er faktisk så nyt, at jeg har kun fået 2 dage siden. I maj måned har jeg været på ImuPro distributionsmøde, og det har introduceret en neurospot-test. Det er en test, hvor de tester med urin. Det er altså en ny måde, en urintest og så en spyttest med forskellige neurotransmitter. Den gode ting er, at så her er den neurospot-resultat. Jeg har printet ud, hvor de kigger på glutamin og dopamin, adrenalin, og det er også med kortison. Og det er meget nemt at tage, fordi det er en urinprøve, men det er også ligesom en papir, skal man hænge og tørre papiret. Så den er nemt at sende videre, så det er nemt at sende med posten. Så du skal ikke sende urin, men du skal bare sende papiret. Og der er også til kortison, det skal tage 5D kortison, så det er også, at man tykker noget tampon. Altså jeg kan ikke sige så meget om det, men jeg synes det er meget spændende, og jeg har fået 2 dage siden, så jeg tror, at jeg skulle bare vise, at det er virkelig gode ting. Så hvis I gerne bestiller, eller hvis klienten skal bestille, så kan man gå ind i webbutikken. Hvad koster den så? Altså jeg ved ikke helt, men jeg tror det bliver omkring 1.700. Okay. Omkring der. Der er 2 forskelligt. Ja. Jeg ved, at der findes også hos Nordic Clinic, men der er 2 separate tests. Så man kan enten teste for kortisonniveau eller testes for neurotransmitter. Den bliver et test med en meget fint resultat, og det bliver meget mere. Men man kan jo roligt sige, at dem, der er stresset, ved du godt selv. Ja, det ved jeg ikke. Ja, men der er nogle gange, der er så... Nej, det er nemlig det, men det er meget interessant, fordi det... Andrea, vi er jo ikke for at snakke om det, men vi regner med at tage dig med i ernæringsundervisningen, så I kan få mere af det her og blive klogere på det. Men det har vi ikke lige fået lidt kommunikeret. Nej, jeg var i sidste år. Ja, du var nemlig sidste år, men vi har ikke endnu sådan fast... Men det får vi, tror jeg, på en eller anden måde. Ja. Så siger du, dem der er stresset, ved det jo godt selv med hensyn til kortisol. Det kan også være binyrestræthed, som man simpelthen ikke får nok. Altså, men det kan man jo så se, om det er fuldstændig, fordi det er jo der, det kommer fra. Men altså, jeg tror ikke på, at der er nogen laboratorieundersøgelser, sorry to say, der kan fortælle nøjagtigt om hele det feedback-system, der er mellem de forskellige hormonelle kirker og sige, her har vi keypoint, fordi det er jo som regel binyrerne i virkeligheden, og ikke hjernen og neurotransmitterne. Det er jo som regel et andet sted fra. Hvis man kan teste, hvis man lige får at blive ubrændt, så kan man sige, hvordan er hydrokortison i morgen. Ja, jo. Altså jeg ved om binør, for det er min autoimmun sygdom, det er de sådan som binørtræthed, og jeg ved hvor meget kortison betyder. Altså. Ja, men det er jo det, men du er ikke i tvivl selv. Du er ikke i tvivl selv, og du står og graver kortison ud. Nej, det er jeg faktisk. Ja, men altså jeg tror det var det. Jeg har her materiale, så jeg kan bare så jeg kan bare sende en stak rundt, hvis du har en brochure. Ja, det gør jeg altså. Godt. Ja. Tusind tak, Andrea. Ja, det er godt.